min morgenmad. Og den ser således ud. I dag der skal jeg til Kolding og være i 2 dage ved min familie. Så jeg vil pakke mine ting og spise, og så vil jeg køre afsted til Kolding. Så fik jeg lidt tøj på. Okay, wow, det er lang tid siden jeg har haft den her på. Men den ser bare super hyggelig ud, når man har sådan noget her på. Jeg er lidt oppustet, så det skal jeg sige til jer. Ej, okay, det siger jeg hver gang jeg filmer, men det er jeg altså. Det er fordi, det er weekend, og jeg har tid til at filme, og der spiser jeg alt som ikke er usundt, og så bliver jeg oppustet. Fokus, ja. Okay, jeg bliver nødt til at shoutout et produkt. For crazy, altså. Det er for sindssygt. Hvis I godt kan lide slush ice, ligesom mig, jeg er en sucker for det, og det smager pisse godt, så køb dem her. Det er sådan nogle saftevand, og så står der, okay, det kan jeg ikke læse, men så står der, du kender os fra slush ice. Så kan du få dem i blå, rød, grøn, og så den her med cola smag, og så var der vist en gul også. Du ved, alle de smag, man kan få slush ice med. Og så bare hælde vand i, og tada, og det er uden sukker! Yes! Og måske jeg har hældt op i den her, ikke? Det ligner bare ganske almindelig cola. Men det er altså ikke almindelig cola. I skal lige se noget. Fordi det, man bruger ens familie til, når man er flyttet hjemmefra, ikke? It's this piece of shit. Det er vasketøj, vasketøj, vasketøj. Det tænker jeg, at min søde mor gerne vil vaske. Okay. Prøv lige se, hvor der står der! Hvad siger hun? Hvorfor siger du det, Bella? Ja. Du har savnet din mor. Hej, mor. Hej. Er det det der? Hold da kæft, som du slæver. Ej, mor, det kan jeg jo ikke have i min bil, alt det der. Mor, prøv lige at komme og se, hvor meget jeg allerede har. Ja, mor, prøv lige at komme og se, hvor meget jeg allerede har. Jeg har allerede sådan 2 store sække her, der skal hen til dem. Ja, ja, de kan snille stå der. Nu er vi lige kommet hjem til min kusine og moster. Der står Malika. Jeg har lige været ude og hente alle de her poser med min mor, som Malika hun skal sortere, hvis hun vil have noget af vores gamle tøj. Ja! Yeah. Malika, kan du lide dit tøj? Eller dine sko? Ja. Hele den der sæk er bare fyldt med sko. Okay. Jeg kan høre min fætter, hans ven, de sidder og ser mine videoer. Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg spiller guitar. Da, har du set min YouTube-video? Ja. Da. Han var prøvet at ligge af med dig. Han tror ikke, at du er stærkere end ham. Jeg er stærkere end alle. Ja. Tror du, du er stærkere end mig? Måske. Ja. Ja. Går du fitness hver dag? Hver dag. Mm. Han var prøvet at ligge af med dig. Hvad ligger du sgu da ikke på et extension? What the fuck? Nu står vi nede i Kolding by, og vi skal faktisk på Bones og blande noget saltsalat, og så skal vi på apoteket. Jeg skal have købt sådan noget bedøvende creme til, når jeg skal tatoveres. Men så skal jeg så have købt det der bedøvende creme, som så gør, at jeg ikke kan mærke, at... Eller jo, jeg kan jo stadig godt mærke, at jeg bliver tatoveret, men ikke på samme måde. Hvad, Louis? Nej. Er vi ikke spændt på min tatovering? Jo. Jeg skal lave hele min venstre arm. Jeg skal lave sleeve. Men vi starter med 8 timer. Og så må vi se, hvor langt vi når. Nej, de er søde. Du skal lige vise mig. Ej, nej. De er sgu da mega nuttede. Ønsker du dig sådan en? Nej. Må vi se? Bare lige lade være med at forestille det der orange, men det er sådan en. Ønsker du dig sådan en? Ja, fordi så får man sådan, så når man tager en t-shirt udenover, så bliver den rigtig pæn. Du er i FIFA 18. Kysser du lige Ronaldo? Nej, du får den fandme ikke, den koster 400. Hvor kom nu? Nej. Han har 90 kroner, og så tror han, han kan købe FIFA 18. Sådan en julegave. Jeg ønsker mig dem her, moster.
De er mega fede, sådan også at lave smoothie og sådan noget i. Louis, ja? Har du lige fået lov til at få FIFA 18? Ja. Oh my fucking god. Skal vi hjem og spille det? Ja. Oh my god. Det er fordi, du skal have sådan din egen mand derinde. Ja. Må jeg se dig? Må jeg se dig smile? Kæft, det er snyd, det der. Hvorfor har jeg ikke en mor, der giver mig FIFA 18? Jeg ved det ikke. Du skal være Brøndby. Lad os du ikke være Brøndby. Jo. Hvem er du så? Så er jeg Dortmund. Dortmund? Kan du godt lide dem? Alle. Men du kan godt lide Brøndby. Ja. Det skulle have været på apoteket, men det lukkede. Kan I huske dem der, jeg fortalte om, at det der, man kendte dem fra Slås Ice på C? Grøn, blå, rød, cola. Okay, jeg troede så også, der var en gul. Men det er der ikke, at de blev tilbud til en 10'er. Jeg skal så have en. Nej, den blev altså meget bedre. Nej. Okay, jeg ikke prøver den blå, så tager vi den. Oh. Holy macaroni. What is that? This is mine. Det er kartofler. Ost. Mums. Så det er vi på vej til nu. Mig og Malika der, vi skal ned i Urban Gym her i Kolding. Så vi har læg dag i dag. Min mave den er stadig propfyldt med en bonesalat, men men den klarer vi nok. Så får vi masser af energi til den træning. Ja, husk at squeeze, numsen. Du er så stiv i din krop. Kom nu. Det handler om at squeeze sin røv pisse godt i den her øvelse. Få en god bootykontakt, det er det vigtigste. Og så går du ned. Ej. Nej. Hvordan kommer du ned igen? Ej! Ah, what the fuck? Så lige nu der sidder vi og laver nogle isolationsøvelser til vores baller. Og det er dem, I lige har set, dem I kommer til at se nu. Som I nok kan se, så er vi helt døde. Vi sveder fucking meget, det er fucking hårdt. Vi har lavet 25 minutters cardio, inden vi startede. Og så laver vi lige 10 minutters cardio her til sidst, og så 35 minutter i alt. Og det er sådan mit højeste på sådan en bendag, fordi man forbrænder rigtig meget. Fordi benmusklen er en af de største muskler, vi har. Hvis ikke den største, faktisk. Vores quad, som er den her muskel, den største muskel, vi har. Og så er der vist ryggen også, som er en kæmpe muskel i sig selv også. Så yes, mine skuldre er stadig ømme. Jeg trængte dem i går. Au. Oh my god, næste gang jeg gør, så har jeg fået tatoveret den her arm. Hvor vildt er det ikke lige? Vi er endelig kommet hjem fra vores træning, og nu skal vi have vores proteiner. De sidste er dem for i dag, og det får jeg ved den her proteinbar. Ja. Så siger hun til mig ind i Rema. Maria må få en proteinbar, den koster kun 5 kroner, så siger jeg, ja selvfølgelig. Så finder hun en til 15, den dyreste. Det er min absolut yndlingsproteinbar, den er f***ing god. Men nu er vi på i seng. Så tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Subscribe. Ja. Så ses vi bare i min næste video. Hej.